Hej, Allan fra Multiplex. Vi skal kigge på denne her kompakt-traktor, en Kaptajn med 25 hestekræfter, hvordan den fungerer. Vi kan starte i den side her, hvor vi står i højre side. Der er der 2 pedaler her, som er bremsen. Og det er typisk for en traktor, at der er 2 pedaler. Man kan enten vælge at låse dem med denne her låseplade, så man bremser begge baghjul på samme tid, eller også så kan man have den åben, så man kan bremse venstre baghjul eller højre baghjul alene. Og det er en hjælp til, hvis man skal dreje skarpt, så kan man, mens man kører, for eksempel drejer til venstre, og man så skal dreje endnu skarpere til venstre, så kan man låse venstre baghjul, og så trænger den hårdere rundt. Den lille pedal, vi har hernede, det er gaspedalen, speederen, og den har jo selvfølgelig funktion ligesom en almindelig pedal. Den træder, så giver den mere gas, og når man slipper, så tager den gassen af. Den er forbundet med denne her op, som er håndgassen, og det er, hvis man vil køre med kontinuerlige omdrejninger på maskinen, så kan man trække den ned og op. Og det skal jeg vise senere, hvorfor det er relevant. Til højre for sædet her, der har vi de her 2 håndtag, der hæver eller sænker værktøjer. I det her tilfælde har vi en stennedlægningsfræser på. Men det kunne være en almindelig fræser, eller en plæneklipper, eller en slagleklipper, som er de 4 ting, jeg har lige pt. Til maskinen her. Men når man får den udleveret i lejemålet, så vil den være indstillet således, at man kun skal bruge den her, der hedder PC, altså den her med det sorte håndtag på. Når man hiver den opad, så hæver man værktøjet, og så sænker man den langsomt, så sænker man den ned i jorden. Denne her, det er til, hvis man skal køre med en kontinuerlig højde. Det er som regel ikke relevant, og hvis det er det på det værktøj, der er på det pågældende tidspunkt, så vil I få det at vide på lejedagen. Så altså kun bruge denne her, og som man kan se der, så er der nogle låsemekanismer, og dem låser man, eller de bliver spændt fast, og dem må der ikke skrues på. De er stille, som de skal være, når man lejer dem. Heroppe der har vi brændstofpåfyldningen, og den kører på diesel. Og i øvrigt så kan man sige omkring vedligeholdelsen. Der tager vi lige nøglen ud her, som sidder tændingslåsen. Hernede på højre side af motoren, der sidder der en oliepind, som vi kender det fra en bil. Når man får den udleveret, så er den selvfølgelig kontrolleret og er mellem de 2 mærker, men skal man bruge den i flere dage, må man gerne lige trække oliepinden på dag 2. Eller som tommelfingerregel for hver 10 drifttimer hiver man den op, og så kontrollerer man, at olien står mellem mærkerne. Og hvis den er under nederste mærke, så skal der fyldes lidt på. Herinde under motorklappen, så man i øvrigt åbner med nøgle. Her. Og så trækker vi lige den her op. Der har vi kølervæskebeholderen. Det er måske svært at se nu, men der er faktisk et topmærke der og et nedermærke der, og der skal den være mellem de 2 mærker. Når den ikke bruges igennem natten over eller i længere tid i øvrigt, så kan man lige, eller så er det en god idé at tage hovedbrøden, dreje den fra, så jeg kan slå med strøm på og tapper batteriet. Nu sætter vi den til, fordi vi skal have den startet lige om lidt. Lukker klappen igen. Så nøglen ud her. Nu kan vi gå den her vej rundt på maskinen. Herovre i venstre side, der har vi, som vi også kender det fra en bil, en koblingspedal. Og det giver nogenlunde sig selv, hvilken funktion den har. Og vi har en gearstang, der sidder heroppe. Maskinen er udstyret med 3 fremadgående gear og 1 bakgear gange 3. Det skal forstå sådan, at vi har denne her hop, det røde håndtag, det er lavt gear settings, mellemgear og høj gear.
Og hvis vi kører i lav her og første på gearstangen, så er det lavest mulig hastighed, og det er 1,3 km i timen cirka. Kører vi i højeste hastighed herover og tredje gear her, så er det højst mulig hastighed på maskinen, og det er cirka 21,5 km i timen. Og det er jo, når man kører med et værktøj bagefter, så kører man som regel, medmindre det er en plæneklipper, men når det er en fræser og den slags, så kører man i første lav. Så bliver resultatet bedst, så kvæler man ikke maskinen. Der er øvrigt hernede, det er en firehjulstrukket maskine, sådan en traktor her, men under normal drift, så kører man kun med baghjulstræk, og det er for at skåne transmissionen lidt. Men har man behov for det, det vil sige, hvis man kører meget blød jord, eller skal trække noget ekstremt tungt, og den så fedter på baghjulene, så kan man tilkoble firehjulstrækket ved at træde koblingen ned, som vi har her. Og så er der det her håndtag herinde. Når det står oppe, så er der tohjulstræk. Når man trækker det ned, så er det firehjulstræk. Heroppe på kontrolpanelet, der har vi så en lyskontakt her, og en blinkkontakt her, hornkontakt, havariblinkkontakt, lys på maskinen, forlys og baglys. Ja, undskyld, det er advarselsblinkkontakten, og her der har vi så lyskontakten til lys på maskinen. Det sidste håndtag heroppe, eller det gule håndtag heroppe, det er til PTO'en. Og PTO'en, det er den aksel, det er det træk, der udgår fra maskinen til værktøjet. Det vil sige, det går herind fra traktoren ud i PTO-akselen, som er den her, der forbinder trækket mellem maskinen og værktøjet. Det hedder en PTO. Og den kan man stille til at køre enten, ja, den kan stå i neutral, hvor den står nu, frigear. Og så kan den køre med 540 omdrejninger i minuttet, som er det mest almindelige til de fleste værktøjer. Og med 1000 omdrejninger i minuttet, som man bruger til visse andre værktøjer. Det vil man få at vide til det pågældende værktøj, hvad der passer sig. Så er der et lille håndtag her. Det er til ekstra udtag på hydraulikolie. Hvis man har noget bagpå, der kræver, det kunne være en plov, man har behov for at dreje fra side til side. Det vil man selvfølgelig også blive instrueret i. Så maskinen har jo en sikkerhedsbøjle, som selvfølgelig altid skal være slået op, når man kører med den, i tilfælde af, at man skulle vælte. Så det vender sig fra. Men skal man ind under noget, for at komme frem til sit arbejdssted, så kan man altså pille de her splitter ud, og og lige lægge den ned, mens man kører, og så rejse den op igen. Og husk også at bruge selen selvfølgelig altid. Hernede, der har vi jo så det, der gør, eller hvor man sætter værktøjet fast i, alle de her arme, og det vil også være justeret og sat, som det skal være, når man får maskinen med værktøj på. Den er som sagt udstyret med lys og advarselstrekant, bremser og alt det her, så man kan køre på korte afstande henover på vej. Husk altid sikkerheden. I øvrigt så er der, det kan vi lige tage her over den anden side. Den her pedal har vi ikke snakket om. Det er til at spærre baghjulene med. Det vil sige, at der er differentiale på nu. Det betyder, at den trækker altid mest på det hjul, der er mindst belastning på. Har man behov for et ensartet træk på begge hjul, så kan man træde på den her pedal, hvis der er behov for det. Det betyder så også, at den er næsten umulig at dreje. Men man træder, når der er behov for det, og slipper igen, og så går den tilbage til en almindelig differentiale. Hernede der sidder der en håndbremse. Og husk altid, når man forlader maskinen, så skal den naturligvis stå i frigear. Håndbremsen skal være trukket, og den skal være sat ned i tomgang. Og så kan man godt træde ud af maskinen, mens den kører, men
Vær meget opmærksom på, at hjulene er meget bredere end skærmkasserne her. Så der er jo en risiko for at komme i klemme, hvis man ikke tænker sig ordentligt om og sørger for at trække håndbremsen og sætte den frigiver, når man træder ud af maskinen. Heroppe der er der en lille kasse, hvor der ligger nogle ekstra splitter til, hvis der skulle være behov for det. Instruktionsbog og et par nøgler og noget andet værktøj for driften. I øvrigt så heroppe kan man nok se på omdrejningstælleren, som er den her, der sidder i midten. Der kan man måske se, der er sådan en gul mærke der, hvor der står 540 ud fra 25. Det betyder, at når man kører med værktøjer på PTO'en på 540 omdrejninger, så skal motoren køre med 2500 omdrejninger, så passer det med, at PTO'en kører 540 omdrejninger. Og det gjorde man jo som sagt ved hjælp af det her håndtag. Så giver man så meget passen så meget gas, så man holder sig kontinuerligt på det. Og så kører værktøjet med den hastighed, som det skal. Og så kan man så køre selve traktoren med koblingen og gearne, som det skal være. Så prøver vi lige at starte den en gang. Det er jo ligesom at starte alle andre biler eller motorer. Tænding på. Så lyser der en glødetrådslampe dernede. Når den slukker, så kan man starte maskinen.